Denne video er en reklame for Panayotis. I har måske set den her video før, fordi den har faktisk været uploadet på YouTube. Men den blev pillet ned. Men ved I hvad? Nu er den her igen på mor og fars kanal. Og Naja, hun skal jo meget snart konfirmeres i hendes helt egen konfirmationskjole. Så lad os lige se, hvordan det hele startede. Der er jo selvfølgelig en lille twist ved den her video, fordi at i dag er det simpelthen det, der sker. Jeg skal simpelthen op i deres butik og designe min helt egen konfirmationskjole. Altså, what? Det er jo vildt. Så skal vi ikke bare komme til Vejle? Vi er her nu, og det er virkelig en vild bygning, det her. Det er virkelig flot. Det er nice. Det er vildt, det her. Lad os komme derind. Nå, det var ærgerligt. Lad os køre hjem igen, mor. Måske skal du prøve at ringe på. Wow. Ej, det er godt nok fint. Wow. Jamen, jeg er i chok. Wow. Masser af flotte brudekjoler. Ja, for søren da. Nu begynder jeg også at glæde mig til, at du skal giftes, Naja. Ja, lige om lidt. Lige om lidt. Kom, vi med herinde. Får vi simpelthen en rundvisning i det her kæmpe, fantastiske hus, fordi det simpelthen er så stort. Så lige for lige at sådan se, hvad der er her, det bliver mega spændende. Førstehåndsindtryk, det er jo helt sindssygt. Ja, det er det godt nok. Hold da op. Altså, jeg får lyst til at skal til fest, jeg får lyst til at blive gift, og lige om lidt, så får jeg garanteret lyst til at blive konfirmeret igen. Ja. Men du kan det hele, Musse. Ja. Hva? Nå, men lad os lige vise dem, der ser med, hvor fantastisk det er her. Er der så mange, der kommer her sådan, og køber festkjoler? Det er der, og det er jo faktisk typisk brugens følge, eller konfirmandens følge, ja. som kommer og prøver i forlængelse af det. Nå, ja. Mm. Fedt. Så det vil sige, her der kan Mutti sætte, når du skal prøve konfirmationskjole og sådan noget, eller hvad? Det er da godt nok komme. Nu skal vi simpelthen til at kigge på de her kjoler, og jeg skal prøve dem for at se, om der er nogen, jeg kan lide. Og det bliver jo mega spændende. Ej, mit pandehår. Det kan også være, at man skal have jeans under. Det er som det kan være, at jeg kan starte en ny trend. Når folk skal informere, så kan de have jeans under. Altså sådan, jeg synes, det kan noget. Jeg glæder mig rigtig meget til at finde ud af, hvad du ender ud med. Åh, det gør jeg også. Så er det bare at prøve den her kjole. Altså, jeg synes, det her er virkelig pænt. Mm. Altså, det skal helst ikke være sådan for kraftigt. Nej. Den er måske lidt for lukket herop. Ja. Men jeg kan godt lide sådan selveste modeller. Og så må der godt være åben. Lidt åben her. Hvad synes du om, at ærmerne går så langt ud? Jeg tror måske det godt, det kunne sådan gå hen og irritere det. Sådan. Ja, det er jo. Den er også pæn. Jeg kan faktisk virkelig godt lide det her. Jeg tror, at jeg har fundet en rigtig kjole. Lad os tage
Så er vi tilbage. Det er vi. Og i dag bliver det rigtig spændende, Naja, fordi hvad skal der ske i dag? De har lavet en prøve, og den skal jeg ind og prøve i dag. Ja, præcis. Der er simpelthen kommet sådan en lille prøve hjem af din konfirmationskjole. Ja. Den er ikke helt fix færdig, men vi skal ind og se resultatet. Mm. Åh, jeg glæder mig. Meget, det gør jeg også. Lad os komme ind, Naja. Hej. Naja, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad er det, min kjole? Den er derinde. Ej. Det kan godt være, at jeg der ser med herude, I kommer til at se den en lille bitte smule sløret. Jeg ved ikke, hvordan jeg lige får den ud. Og det er fordi, at den skal ikke helt afsløres endnu. Oh my god! Wow! Ej, hvor er den flot! Den er virkelig flot. Ej, hvor er det vildt. Den er også lige, som jeg ville have den. Ja. Ej, den er virkelig flot. Du ser meget, meget glad ud. Det er jo ikke så meget. Ja, fordi man kunne godt lave det med lidt, altså vi laver den lidt større fra start. Men jeg tror, at vi skal blive så lidt at prøve at se, hvordan det fungerer med det. Ja, sådan lige sådan en drømmekjole for Naja. Og altså sådan uden tvivl, der kommer selvfølgelig, det her er bare en prøve, kan man ikke sige det? Det her er bare en prøve, så det er jo, altså der kommer selvfølgelig nogle ændringer, og der kommer også nogle små ændringer her, og med hjertet og sådan noget. Men det er sådan her modellen og stoffet og sådan noget kommer til at se ud, og det er jo virkelig fedt. Nu er vi faktisk noget der til, hvor at kjolen er færdig. Jeg er mega glad for den her kjole, fordi det var sådan lige, jeg havde sådan en forestilling i mit hoved af, hvordan jeg synes, den skulle se ud. Og det her, det er præcis sådan, som jeg vil have den se ud. Og sådan ryggen, den går ned, og det er sådan lige sådan en drømmekjole for Naja. Ja, sådan kommer Nayas konfirmationskjole altså til at se ud. Jeg synes, den er blevet mega, mega flot. Nu glæder jeg mig bare virkelig meget til den 6. april, hvor hun skal have den på, og hun skal konfirmeres. Og jeg vil bare ønske alle jer, der også skal konfirmeres i år, en mega, mega fantastisk dag, og et kæmpe tillykke til jer. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Det er vi som altid super, super glade for. Så ha' det rigtig godt. Vi ses i næste video. Hej hej!